Lad os til YouTube. Tjekkens laver gaming her. Med. Tjek i. Så må jeg gerne sige ret. Ja, sup. Jeg prøver, at jeg skal lige... Så du... man kan godt... Man kan godt falde ud og dø. Ja, men bare lige. Det er godt, vi går ind herovre fra, ikke? Det plejer jeg altid at gøre. Det er min vej. Nå. Så tror jeg, vi har spillet sammen før. Det er også bare med nogle af mine andre venner, vi gør det med. Nå. Nå, nej. Fuck! Har du tid på, når du startede? Tid på? Tid. Nej. Tis. Jeg fandt jeg kan optage flere timer. Kan du det? Grunde bruger flaps. Flaps, eller hvad fuck I kalder det. Ja. Undskyld, jeg baner. Men det er mine... Sådan er jeg bare. Jeg er sådan, baner. Hey! Mund mig til. Prøv at se min... Prøv at se Zoe. Guld bikini. Ah! Okay. Hvad er der? Der er en spytter. Armeret dude. Jeg kommer til at dræbe en zombie. Hej. Hej. Spytter. Jeg gider altså ikke kigge på uger, det er for meget matematikagtigt. Ja. Undskyld, jeg mente, at jeg smoker. En smauker. En smarauker. Piller. P-piller. Ah, katterne. Klokken 12. Der er en hunter i stedet. Jeg skal nok få med. Bare roligt. Åh, fuck, jeg fik i chok, mand. Jeg tror godt, der er noget andet, mand. Der er hunter. Ja, jeg har fundet den. Det kan jeg ikke. Hvad så? Jeg tror, jeg kunne komme bagfra. Men du står og slår på mig. Ja. Jeg slår dig ikke. Nej, der er et eller andet, der slår mig. What the? Nå, nu gør det ikke. Okay, det var bare et bed. Ah, come on, Louis. Det var min. Louis, din ged. Ah, sprøjt. Au. En kom ind. Yes, man. Så er der en zombie og dø, for fanden. Jeg elsker, at man kan spare zombier. Ah! Jeg havde noget som jeg synes, jeg hører Jockey. Jeg synes, jeg kunne høre bedre. Du havde også ret med Jockey. Hvor er den spiller han? Kraften er død, mand. Hvad er det? Okay, der er et eller andet effekt på den her bane her. Ja. På serveren, mener jeg. Ej, fuck det. Vi kan nok godt lide... Ah! Kom her, spytter. Kom her, din lækre kælling. Der er en fra min klasse, han kalder hende hængepattedame. Ja, specielt lige nu er hun virkelig hængepattedame. Du er mega grim og fedt. Hun har mødt mig bare lige pludselig med sin liv. Så! Seriøs! Ja. Kan du ikke lide det der? Nå, jeg går med Zoe. Jeg har størst sagt vores liv. Så har vi fundet safe zone. Tak, Zoe. Gå nu væk, skide effekt, mand. Okay, det var ikke lige der, hvor vi skulle være. Du har godt lige sagt, der var en bitch. Har du set, hvor langt væk jeg er? Hvad med at redde ham? Gå med, at jeg lige skal stå og sk- Okay, lige pludselig kom der bare en tank frem. Hvor fanden kom den fra? Løb. Du ved godt, der er tank dernede, ikke også? Jeg ved det, der var der ild. Jeg er ikke en ild. Nej, der er politier med ged i numsehul. Jeg tror, det er en dårlig episode. Hvorfor slog du også på den? Det er det, går galt. Ah,
for satan! Headshot! Den er død! Fanden vil også... Tog jeg nu, det er en ged for fanden! Du skal fandme ikke stå og slå på mig! Hvad fanden det? Hvor er det ged? Ged? Røv, mand! Op med dig, Zoe. Vi kan ikke nå... det kan vi sådan. Er du okay, eller vil du lige bruge en sekund til at heal? Ej, jeg er okay. Ej, jeg bruger lige en sekund. Ej, jeg er okay. Ej, jeg bruger lige en sekund. Åh, ikke? Eller pandan. Eller beginnedan. Tak. Du kan hellere tage et par ekstra pistoler. Nej, jeg tog bare lige hans healing. vi ses i næste... omgang, som man siger. Vi ses i du. Hej, hej. Ejo.